Velkommen til Lokal TV til Lolland Falster, sendt fra Multimedieklubben i Nykøbing. I dag lægger vi ud med TVM-nyhederne, som først skal handle om travbanen uden for Nykøbing, der igen er lukningstruet. TVM-nyhederne berører også rokampagnen, som er startet i Nakskov og Nykøbing. Og så skal vi også kigge nærmere på den gamle gasbeholder, eller nærmere fundamentet, som er ved at blive revet ned i Markedsgade i Nykøbing. Og sidst i TVM-nyhederne berører vi også Nykøbing Falster Festuge, som nu alligevel ikke ser ud til at blive til noget til næste år. Derefter skal vi til Horbelev, hvor der blev holdt sommerfestival i august måned. I den forbindelse var der blandt andet biludstilling, cykelløb og musik. Under Sydhavsøernes frugtfestival i Saxkøbing blev der sat rekord i kagebagning. En 200 kilo tung kage blev lavet af konditorskolen i Ringsted, og derefter var der smagsprøver til alle gæsterne. Vi skal også til Hestehovedet uden for Nakskov, hvor ildsjælen Arne Nielsen har etableret en svømmebane. Og så slutter vi af med et indslag fra Kulturfabrikken, hvor der var børneforestilling i august måned. Velkommen til TVM. Her er TVM-nyt med nyheder fra Lolland og Falster. Nykøbing Falster travbane er igen lukningstruet. Det er snart præcis et år siden, at den sidst var lukningstruet, men blev reddet på målstregen et år indtil videre. Man fik skaffet de penge, der skulle bruges, men nu ser det rigtig sort ud for travbanen, som også kaldes for Car Center Racetrack. Banen er lukningstruet fra nytår, fordi hestesporten herhjemme mister en stor del af den offentlige støtte. Det har ført til, at hestevæddeløbssportens organisationer i sidste uge på opfordring fra hestevæddeløbssportens finansieringsfond, HFF, fremlagde en plan for sportens fremtid i Danmark. En plan, der omfatter en lukning af travbanen uden for Nykøbing. Sidste år havde vi lejlighed til at tale med borgmester John Brædder, hvor han også gjorde en stor indsats for at redde travbanen, blandt andet med at tale med ministeren. Dengang sagde han: Jeg synes, det her det virker simpelthen for belastende. Altså, det kan simpelthen ikke have sin rigtighed. For det er godt ved, at de siger, at de skal spare, men man kanaliserer jo langt flere penge tilbage til uddeling i tipsmidler, end man faktisk får i støtte. Så hvis man ser på nettoregnestykke, så er det faktisk positivt. Og så er der også en provinsdebat i det her, ikke? Fordi som du så kan høre, jamen, så bliver der fire travbaner tilbage. Og de fire travbaner, det er tilfældigvis Odense, Aarhus, Aalborg og København, hvilket jo også tilfældigvis er de fire største byer i landet. Jeg synes jo ikke, det giver mening, at man skal lave opstaldningsfaciliteter til heste i de fire største byer, når der jo i forvejen ude i provinsen er nogle fantastiske faciliteter til at have heste opstaldet. Og jeg ved ikke, men heste, altså for mig, der hører heste også til i et landligt omgivelse. Så helt igennem, så synes jeg simpelthen, det er en vanvittig beslutning, som jeg i hvert fald vil lave rigtig meget ballade over. Nu får borgmesteren lejlighed til endnu en gang at prøve at redde travbanen sammen med bestyrelsen ved travbanen. Og indtil videre har John Brædder haft kontakt til den nye kulturminister Bertel Haarder og HFF, som er dem, der i sidste ende skal tage stilling til den fremtidige struktur for hestevæddeløbssporten i Danmark. Sidste år lykkedes det at rationalisere og skaffe 1 million kroner, og derved fik travbanen lov at køre i 2015. Men nu oplyses det, at der skal skaffes yderligere 2,5 million kroner inden 1. januar 2016, hvis travbanen skal reddes. TVM følger selvfølgelig udviklingen og bringer indslag, hvis der er godt eller skidt nyt. For godt en uge siden startede rokampagnen på sukkerfabrikkerne i Nykøbing og Nakskov. Op mod 1000 vognlæs roer vil hver dag på hverdag blive kørt til fabrikkerne. Det vil selvfølgelig give noget mere trafik på vejene, selvom landmændene forsøger at tage hensyn. Selve betingelserne for roerne har ikke været de bedste i år, men alligevel startede fabrikkerne til tiden. Men til gengæld er kampagnen noget kortere i år.
Årsagen er, at der er dårlig økonomi i sukkerroedyrkning, og det betyder, at der ikke er så mange og så store marker på Lolland Falster, hvor der bliver dyrket roer. Derfor vil kampagnen også slutte noget tidligere i år end tidligere. Man regner med at være færdig på begge fabrikker lige før jul. Nakskov Sukkerfabrik har dog haft problemer i opstarten, så de er blevet bagud. Men man regner indtil videre med at få indhentet det, så man dermed også kan stoppe før jul. Og ellers er muligheden, at Nykøbing Sukkerfabrik kan aftage nogle af roerne fra Nakskov. I øjeblikket er man ved at rive det gamle fundament til gasbeholderen ned i Markedsgade i Nykøbing. Nykøbing Gasværk blev oprindeligt bygget i 1865 og leverede bygas i Nykøbing til starten af 1970'erne. Siden da blev det gamle hul i jorden, hvor gasbeholderen havde stået, brugt som vandreservoir til byens vandforsyning. Da det efterhånden er en del år siden, at vandbeholderen har været brugt, har det gamle fundament ligget ubenyttet hen. Nu har man besluttet, at det hele skal fjernes for at lave flere parkeringspladser, og man er gået i gang med nedbrydningen. Her ser vi et billede af gasbeholderen, fra da gasværket stadig var i funktion i 1960'erne. Nykøbing Falster festuge hænger i en tynd tråd. Tidligere på året kom det frem, at Guldborgsund Kommune ville skære i tilskuddet fra 800.000 om året til ca. 200.000. Dengang sagde Cityforeningen, at man ville forsøge at løfte opgaven, måske i mindre omfang. Men nu har Cityforeningen kastet håndklædet i ringen og vil ikke være tovholder på festugen fremadrettet. Vi kan bruge vores kræfter på bedre og andre ting, mener formanden for Cityforeningen Thomas Rasmussen. Det er stadigvæk muligt, at andre kan tage over og føre festugen videre, eventuelt i frivillig regi, måske med nogle foreninger bag, udtaler eventmanden Carsten Petersen til TVM. Han har tidligere stået i spidsen for festugen sidste gang i år, men den aftale ophørte, og han har nu fået andet job. Så derfor er der ikke nogen, der står her og nu og er klar til at føre festugen videre i 2016. TVM har været fast festuge-tv-kanal de seneste år og sendt mange reportager fra de forskellige begivenheder. Og vi vil selvfølgelig følge op på, om der er mulighed for, at festugen bliver til noget til næste år. Og nu sporten kort. Nykøbing Falster Fodboldklub fortsætter med at vinde, dog ikke det helt store. I weekenden vandt de 1-0 over FC Svendborg. Værterne havde chancer for at få flere mål, men i første halvleg lykkedes det kun én gang, og det var på et straffespark. I anden halvleg gik det knap så godt, der strammede Svendborg op, men de fik dog kun chancerne, og dermed blev resultatet 1-0 til NFC. Og dermed ligger NFC på anden pladsen, og det vil sige, at de har gode chancer for at komme med i slutspillet til oprykning. Og det var slut for TVM Nyt.
Ja. You might try to act so much in love. I can see a charm in my magic moves. Every time that you walk in the room. Så prøver I sådan at flugte, sådan, så I fornemmer, at der er nogenlunde. Det er der pisse skævt. Det passer godt med det dyb her, herovre med det, som det passer om det ikke her. Det er chokolade, med noget, ja, hvor det er blevet indfarvet her på toppen, så det ser sådan lidt, lidt festligt ud, ja. Er det til en stor fest, eller hvad? Det ligner jo noget fra et køkkenbord. Vi kan godt lave nogle flade klar, hvor de er anrettet, så vi faktisk bare kan tage dem. Mange tager sig. Det er meget. Og så har vi jo det, eller ikke det var.
Kan I høre noget? Ja. Hvad så, Tobias? Hvad kan I høre? Jeg har lidt mundlam over den her kage, må jeg sige. Ved I, hvor meget den vejer? Omkring 200 kilo. Ja. 200 kilo. Og der skulle være kage til omkring 700 mennesker. Christina, du er jo en af de mange mænd og kvinder bag det her. Ja. Sindssygt. Jeg har ikke stået i vejen her. Det var også Hvad har været den største udfordring ved at lave det højeste punkt på Lolland? Uha, alt er en udfordring, når man laver en kage på 200 kilo, vil jeg sige. Udfordringen har været blandt andet, vi har skulle lave noget citronsukker. Fordi vi har revet noget citronskal, som skulle i vores lækre mus her, som vi skulle stå og morte ud med sukker for at få alle de dejlige olier og aromaer ud, fordi det gør man, når man er konditor, så vil man selvfølgelig altid gøre det optimale og få den lækreste smag. Og det er rigtig fint, når man laver én kage. Når man laver den der kage. Ja. Når du skal lave alle de andre ting, så skal du rive rigtig meget citronskal, og du skal stå med rigtig mange morter. Så jo større mængder, jo sværere bliver tingene. Kan du lige forklare, bare lige for at vi får et overblik, fordi den er virkelig svær at overskue, synes jeg, når man lige ser Hvad består den af? Ja. Kan vi ikke lige få lagene, sådan en gennemgang, starten nede fra op? Altså jeg mener ikke det lag, men sådan lagene i, fordi det er de samme kager, der går igen, ikke? Ja, bestemt. Vi har at gøre med en rigtig nordisk og lækker lavkage. Vi har nogle rugbrødsbunde, som er faktisk en rugbrødsdej, en lidt sød rugbrødsdej, som er vendt med en meringue. Og ovenpå har vi lavet en blomme- og pærekompot. Det er jo noget af det, man dyrker her på Lolland, så det var jo det, vi skulle hylde i dag. Ja. Og så har vi simpelthen en cheesecake mousse, men på rygeost. Oj. Ja, den er spændende, den er meget interessant og meget, meget, meget lækker. Ja. Hvad, jeg har altså hørt et eller andet om, at I har puttet noget rødden i os. Det var altså ikke et eller andet ulækkert i den også. Det er sådan semi-ulækkert. Jeg havde du noget, du ikke ville snakke om. Der er en proces, der hedder fermentering, hvor man udnytter den naturlige gæringsproces. Og vi har simpelthen fundet de lækreste viner, som vi har kommet i en lage af hjemmelavet økologisk æblemost og økologisk honning, for at kickstarte den her gæringsproces. Det vi har vil nå frem til, det er at få en mild alkoholsmag. Nogle siger, at det smager lidt af konjak i de her viner. Og vi har simpelthen fermenteret dem i 1,5 til 2 uger i sådan et glas her med den blanding. Og så har vi vendt dem i en meget, meget kraftig sukkerlage. Og så har vi tørret dem, eller bagt dem i ovnen 100 grader for at få den her lækre karamelliserede overflade. Og det er så finere fra nede fra Sydeuropa, ikke? Er det ikke mange fine? Eller hvad? Eller er det danske fine? Det er danske fine. Det er stærkt. Jeg kan jo godt lide, når man bager kager og laver mad generelt, at der er en eller anden historie bag, at man er inspireret af et eller andet, eller man vil fortælle noget med det, man bager. Kan du fortælle, hvad tankerne er bag den, sådan rent historiemæssigt? Altså, vi befinder os jo på Lolland. Det er jo ikke nogen stor overraskelse på nogen, men vi har udtænkt en kage, som skulle være baseret på. Vi skulle ned til den her frugtfestival, som er et festival, der hylder Lollands natur og hvad man dyrker hernede. Så Dennis, vores dygtige lærer, har lavet et karamelblikfang, blandt andet, som skal forestille, skal være en fortolkning af Lollandsbyen, deres søde statue. Og hele kagen har været inspireret af den nye nordiske trend, lokale råvarer. Hvad kan vi finde, som vi kan bruge, og hvad kan vi lave ud af det, vi har? Okay. Og Lollandsbien, hun bærer simpelthen frugt i sin farve, ikke? Er det ikke sådan? Jo. Og det, man kan se den heroppe, som lavet på sådan en abstrakt måde. Så det er print af Lollandsbien i... Hvad den hedder den? Den hvide masse? Pestilage? Meget foran den går. Jeg tror, det er noget med florasukker og... Majsstivelse. Husplads. Ja. Og så er der så helt isomalt, som er en sukkerform udover, så den får sådan et glinsende look. Ja, på chokoladeblade,
som er penslet i grøn farve, først med kakaosmørsfarve, og så er det spredt, så er der spredt mørk chokolade på, ikke? Og så er I formet det, inden det er størknet. Tror jeg nok. det er helt vanvittigt. Og så er der chokoladespåner, som jeg så en stor stærk, der flyer stod og trækker hele den. Ham der også, tror jeg nok. Ja. Har I brugt en stor blok på det, eller hvad? Ja, to-tre blokke. Altså, så store blok. Ren chokolade. Og så også det her, synes jeg også var meget sjovt. Det er sukker med en lille smule vand i, som er presset ned i en form. Og så er det stået og tørret i 2 dage. Tre dage. Og noget af det er bagt ved svag varme i ovnen for at fremme processen lidt. Så det er faktisk ren sukker og vand, der har lavet de her bunde, hvor selve blikfanget kan stå på. Altså, nogen skulle sige kast med det. Og hvordan er det nu, I laver de her... Kan du forklare det, Christine? Hvordan laver I de her frugter? Altså, jeg skal prøve, men jeg er jo ikke så langt med uddannelsen, men det jeg ved er, at du har en form for karamel, ja. Du vil gerne lise dig. Så det har også været sådan meget en timing-opgave, ikke? At få det hele til at spille lige til klokken 2:45. Det synes jeg, jeg har lykkes med. Virkelig. Det er også meget sejt, at man kan se alle lagene, at de har blottet dem. I stedet for, at man bare har dækket det ind i fondant eller marcipan. Vi har snakket om de rådne finer. Og de er jo faktisk... Det er også ret vigtigt, når man bager, at man får noget sprødhed ind i sin kage. Og der ved jeg, at I har tørret finerne, og så har I spredet dem i kakaosmør, sådan at de er coated og ikke suger væske til sig, når de kommer ind i kagen. Så de skulle gerne fremstå sådan lidt sprøde ind i kagen. Så det kan I jo lige prøve at tænke på, når I får et stykke. Ja. Jamen, skal vi ikke snart smage noget? Jo, okay. Det synes jeg. Giv mig lige en kæmpe stor hånd. Det er jo helt vildt. Vi skal bruge en kniv, men jeg går ikke ud fra, hvis I skærer den med hånden. Det står ved 30 grader. Vi har sådan et smart instrument, der kan holde en grøde i vand i 30 grader. Så de står ved 30 grader hele vejen igennem, for det er den optimale temperatur for sådan en lækker gæringsproces her. Så det her... Hvis man stiller sødmælk i varme i 30 grader i sådan en halvanden uge, så er det helt lækkert. Du kan prøve. Men de her er cirka halvvejs. Så hvis man koger videre på dem, har jeg lige været at sige. Hvis man laver videre på dem, så bliver det til det, som vi har i kagen, ikke? Okay. Så du synes, at du skal smage? Det gør jeg meget gerne. Så dem lige får lige altså halvanden uge længere, ældre, mere fermenteret. Det dufter lidt af oliven. Det smager. Jeg meldte mig heller ikke. Og jeg synes, vi skal prøve at spise det hele, ikke? Tror I ikke, om vi kan det? Jo. Tror jeg. Er det her hele Saxkøbing, eller hvad? Nej. Lidt til, eller hvad? Ja. Okay. Det er helt fantastisk. Ja, det er det. Jeg er ret langt hjemme. Ret langt hjemmefra. Ja, jeg skal ikke spise mere end noget, nej. Stop du bare. Ja. Her, giv mig. Jeg skal nok købe en skam. Jeg synes, det er utroligt, at jeg har stablet på bilen hernede. Det er helt Jeg er glad for, at det er en frisk kage, vi skal gå til i dag. Så vi tager anden etage midt for til venstre, og så alle børn op til scenen. Der er børn, de skal først, ikke? Så må det være. Jeg hjælper dig med noget. Vi holder lige med. Vi holder lige med.
Det er 11-12 grader. Hvad? Nej, målte. Det var det i... Tidligere på året blev der etableret en svømmebane ved Hestehovedet. Det var en ildsjæl fra Nakskov Master og Motionssvømning, der stod bag. Helt præcis er det den ivrige motionssvømmer og triatlet Arne Nielsen, som er medlem af Nakskov Master og Motionssvømning, og som altså kan glæde andre svømmeduelige vandhunde og turister med at anlægge en svømmebane ved Hestehovedet, altså ude i selve vandet. Det er en situation, hvor man skal have hjælp inden fra vand af, inden fra land af, herindfra. Så er det armen med Per Skarve i sådan her, ja, hele tiden. Og det betyder, at herindfra, der skal ringes hjælp. Ja. Man kan godt bruge begge arme, Per Skarve i vandet sådan her. Og det, sige, det er ikke for at sige hej hej, det går godt, det er meget alvorligt. Det her, det er altså, det er hjælp. Jeg skal hjælpes. En arm op. Det betyder, at man skal have hjælp til at komme ind. Men man er ikke i fare, man er ikke ved at drukne, bare ved at koncentrere. Jeg skal have hjælp. Og det her, det er ikke sådan her. Det er så alt er ok. Mange sponsorer står bag, og også Nakskov Havn er inde over. Ellers var det ikke muligt at få etableret banen. Fra Nakskov Master og Motionssvømnings side er man meget glad for den mulighed, som nu kan supplere bassintræningen med svømning i åbent vand. Det er specielt attraktivt i sommermånederne, men også både forår og efterår er det muligt at svømme. Området ved Hestehovedet er perfekt til svømning i åbent vand. Årsagen er blandt andet vanddybden, der sjældent overstiger 1,5 meter. Banen har i øvrigt en længde, der er henholdsvis 350 meter og 750 meter. Det vil kunne tilfredsstille de fleste svømmere. Nakskov Master og Motionssvømning oplever, at der er stor tilgang af triatleter og motionister, der ønsker at få finpudset deres svømmeteknik, eventuelt ved at lære crawl eller blive trænet af seriøse svømmetrænere. Desuden er svømning i åbent vand oppe i tiden, og de forestiller sig også derfor, at banen vil blive meget attraktiv i området. Banen holder fortrinsvis åbent i sommermånederne, som strækker sig fra juli til slutningen af september. Til næste år er man igen klar til at åbne svømmebanen. Jeg skal lige høre en gang. Er I her alle sammen? Yeah. Godt. Så mangler vi ikke nogen. Så kan vi jo godt begynde. Og jeg hedder Stine Michelle. Og det her, det er mit eventyrorkester. Og det hedder vi, fordi vi er altid på udkig efter nye eventyr. Og vi har hørt noget om, at hernede i Nykøbing, der er masser af eventyr. Er det rigtigt? Yeah. Så er vi kommet det helt rigtige sted. Det er nemlig sådan, at det var også det rene eventyr, der kom herned. Da vi kørte bilen, så kom vi forbi en masse søer og smukke marker med næsten moden korn. Og lige pludselig kom vi også igennem en stor skov. Og det minder mig fuldstændig om dengang jeg var barn. Ja, der boede jeg lige ved siden af en stor skov. Og hver dag, når jeg skulle hjem fra skole, så gik jeg igennem skoven. Og en dag mødte jeg Rumlerikke. Det er skovens sidste heks. Og hun elsker alt slags mad. Så når man kaster maden til hende, så går hun sådan her. Så æder hun det. Og det er super smart, for nogle gange nede i min skoletaske, så havde jeg sådan nogle gamle, ulækre mader. Og jeg ville gerne af med dem. Så kastede jeg dem til Rumlerikke. Så åd hun. Så blev hun glad, og jeg blev glad. Og min far og mor blev også glade. For de tænkte, jeg var sådan en sød pige, der altid spiste sin mad. Er det ikke smart? Så hvis I møder Rumlerikke en dag, og der er en mad, I ikke kan lide, hvad skal I så gøre? Smid den her til Rumlerikke, så hun kan æde den. Og nu skal I høre sang om Rumlerikke. Den lyder nemlig sådan her. Jeg er skæv og styg, med krøllestokker og hullet ryg. Kæben den er kæmpe, maven trumletyg. For alle byens børn kender hulen, hvor jeg bor. De kaster deres mad fra
sidste heks. Jeg elsker mad og drikke og hemmelige tricks. Mit navn er Rune Ring. Jeg skovens vagabond. Jeg lever af at tænke både sæt og skål. De havde sådan kæmpe store ører, og de havde kæmpe store næser og kæmpe store øjne. Og derfor kaldte man dem selvfølgelig for kæmper. Og dengang, der var Danmark helt flad som en pandekage. Prøv at forestille jer, hvor kedeligt det har været at bo i Danmark. Så tænkte kæmperne, vi bliver nødt til at lave noget sjov. Og så holdt de en stor fest. Så blev de bare uvenner til festen. Så begyndte de at kaste med jordknold efter hinanden. Så blev der huller i Danmark. Så kom der søer, for det begyndte at regne. Og et andet sted, på jorden skubbet op, så kom der et helt bjerg. Kender I Himmelbjerget? Det blev bygget dengang. Det er helt fantastisk. Og mit eventyrorkester og jeg, vi har skrevet en sang om det. Det er lavet lidt ligesom kongens efterfølger. Kender I den leg? Okay, hvis nu jeg er kongen, eller... Ej, jeg vil hellere være dronning. Er det okay? Hvis nu jeg er dronning, så er I min efterfølger. Er I klar? Okay, så gør vi det. Jeg skal bare hjem til. Ja, ja! Så kan I garanteret også synge efter mig, hvis jeg nu synger sådan her. Er I klar? To, og så siger jeg bakke uden hul og hang. Så skal I synge her. Bakke uden hul og hang. Eller jeg siger ægte bølge badeland. Så er det jer ægte bølge badeland. Nu kommer det svære, jeg siger fest med laks og lammesteg. Må jeg høre fest med laks og lammesteg. Og en gang til fest med laks og lammesteg. Gør det igen, og fest med laks og lammesteg. Og I kan synge mere til mig, jeg lige hører. Fest med laks og lammesteg. Og så en gang alt vi kan. Fest med laks og lammesteg. Okay, skal vi så ikke spille den sang om den gang, hvor Danmark blev til? For det var tider, nu skal I bare høre med bakker og søer det hele. Sådan her. Tippen tager på tynde. Først må jeg fortælle, før vi kan begynde.
måtte have et bad og skabte den fine strenge med det salte land. Et ægte bølgebadeland og hun stod på spine. Ægte bølgebadeland. Og så er det jer her. Sidder op ad jorden, vi ture og tage knolde. Rølle fra min banke og en bakke uden hanke. Og disco, vaske, dolle, bakke uden hold og hank. Må jeg høre, bakke uden hold og hank. Sådan ikke, men som jeg tænker på, ikke? Krible, krople, køer, vi hældte vin i huller. Og sådan blev der søer, hvor du kan dykke i en drøm og følge under vand. Kaste lidt med maden og skabte Danmarks øer. Som du kender meteren, så lange, lange, lange hals. Så skinner og skærne skyer, lange, lange, lange hals. Så jeg hører, lange, lange, lange hals. Lige så langt som en giraf, så hør. Ævle, bævle, djævle, vi tændte stjerne kaster. Raketter med en kævle. Jeg står her med Stine Michel og Eventyrorkestret, der lige har optrådt her på Kulturfabrikken. Er I tit ude og optræde rundt omkring i landet over det hele, eller er det meget lokalt altid? Nej, det er ikke særlig lokalt, for vi er heller ikke noget lokalt orkester, så vi kommer både fra Jylland og Sjælland og optræder i hele Danmark. Er det så det samme show, I kører, eller har I forskellige ting, I kan sætte sammen, så hvert show er unikt? Vi har forskellige ting, så vi kan tilpasse det netop, om det er en udendørs større festival, eller om det er en lille intim teatersal, vi skal ind i. Så vi har forskellige produktioner, kan man sige. Ja. Hvad er den mest udfordrende del, når I bliver bedt om at lave et show så langt væk, når I nu tager rundt i hele landet, som jeg kan høre, I gør? Hvad tænker du på med udfordrende? Jamen, jeg tænker, ja. Trafikken, ja. Trafikken selvfølgelig, men også bare, når man skal sammensætte showet, og med hensyn til vejret, jeg går ud fra, I måske nogle gange også er udenfor, eller hvad? Er det altid indenfor, måske? Nej, altså festivalerne er jo som regel udenfor, kan man sige, og der er det jo... Det er jo egentlig grunden til, at vi lavede det, der hed Eventyrorkestret, for oprindeligt så lavede vi nogle mere episke fortællinger, kan man sige, hvor det var én lang fortælling. Og det var for svært at lave på de store udendørs scener, hvor der er baggrundsstøj ligesom her, og folk går til og fra, og så forstod de ikke, hvad det var. Og sådan. Så derfor har vi lavet Eventyrorkestret, hvor det er enkelte sange med små fortællinger imellem, som stadigvæk bygger på de tre CD'er, Mosekonen Brygger, Ønske En og Himmelhøj, som vi har lavet igennem de sidste 10 år. Og det er nogen, som I har lavet simpelthen? Det er ikke noget fra folkeeventyr, I har taget gennem tiden? Nej, det er inspireret af en mand, som hedder Mads Lidegaard, som har indhentet myter og sagn fra Danmark og har lavet nogle bøger. Og dem har jeg så fabuleret frit henover og skrevet nye, et moderne eventyr, kan man vel kalde det. Hvor kommer I fra hen i landet? Morten og jeg kommer fra København. Og vi bor i Jylland i Gadbjerg, i mit barndomshjem i nærheden af Jelling. Og du er fra Sverige? Ja, men jeg bor også i Jylland sammen med Christine, for vi er gift. Nå, det giver mening. Vi har mødt hinanden på Musikkonservatoriet i København. Okay. Hvor længe har I været i gang med jeres show her? Har det heddet noget andet førhen, eller har det bare været jer fire fra starten af, og så heddet det samme hele vejen igennem? Det har faktisk været os fire fra starten for 10 år siden, hvor jeg skrev den første musikfortælling, Mosekonen Brygger, som vi tog rundt med på rigtig mange biblioteker. Og det gjorde vi så efterfølgende med Himmelhøj, og efterfølgende med Ønske En og så Himmelhøj. Og så besluttede vi os for at lave det her eventyrorkester, og det er cirka 3 år gammelt, tror jeg, vi har turneret rundt med det.
Men i alt har vi spillet 10 år sammen nu. Det kan man ikke se, vel? I må have startet, da I var teenager selvfølgelig. Børneband. Spiller du også instrument, eller er du altid kun sanger? Jeg spiller også guitar, og jeg spiller egentlig også klaver og lidt tromme og sådan, men det er mest for, når jeg komponerer. Men jeg kan også godt rekomponere mig selv på guitar på en scene. Men i det her forum, der er det så vigtigt med kropssproget i forhold til børnene, at vi synes, det er vigtigere, at jeg ikke står med en eller anden tingest om halsen og bundet af det, kan man sige. Du skal danse og hoppe rundt. Ja, det skal jeg nemlig. Det skal du nemlig. I kører hovedsageligt børneteater, går I ud fra. Ligner det i hvert fald. Ja, børnemusik, undskyld selvfølgelig. Meget vigtigt. Ej, jeg får glemt. Medfortælling, ja. Medfortælling. Fordi det er jo ikke dramatiseret, som det ville være på et teater. Der ville man dramatisere det hele på en anden måde med kostymer og rekvisitter. Og, altså, nu har jeg godt nok min kæp her, men min eneste rekvisit på scenen, som er meget, meget vigtig. Men ellers så er det jo primær musikken, der er det, vi tager ud og laver, kan man sige. Kunne I tænke jer at gå over i en anden genre på et tidspunkt, eller vil I fortsætte med at lave det for børnene? Altså, vi spiller alle sammen også for voksne. Så vi har voksenorkester også ved siden af. Så vi gør det hele, kan man sige. Og egentlig er det ikke den store forskel for os, om det er børn eller voksne. Det er den samme energi, det er den samme kvalitet, vi ønsker at præsentere på scenerne rundt omkring. Hvad enten det er voksen eller bare børnepublikum. Er I så også samlet som gruppe alle fire til voksendelen? Ja, det er lidt forskelligt. Der spiller vi lidt på kryds og tværs, og også sammen nogle gange, ja. Så det... I er nogen, der skal videre til Jylland, men ikke alle sammen, måske? Nå, I skal bare hjem, måske? Ja, I skal bare hjem. Ja, okay. Den bedre part. Hjem til børnene. Jamen, jeg tror, I har flere spørgsmål. Jeg vil sige mange tak, fordi I gad at komme herned til Nykøbing Falster Festuge og spille. Det var rigtig hyggeligt. Tak. Det var rigtig godt show. Tak. Og jeg ønsker jer alt held fremover. Tak. Tak for det. Hvor? Vi skal gerne være valgt at kysse her. Er det jer? Ad. Er det dig, der kysser? Ad. Så er det jer, der kysser. Ej. Er Nykøbing kysseby? Er det en kysseby, jeg er kommet til? Nej. Så er det der. Ej, hvor er det hyggeligt. Ej. Jeg tror ikke på det. Kender I godt mistelting? Ved I, hvad det er? Sådan en gren, når man står inde under den ved juletid, hvad er det, som man godt må? Kysse. Det er rigtigt. Og jeg skulle hilse fra kyssesyge Sylvia og sige til jer, I må også godt kysse, selvom det ikke er jul. Det vil sige, I må godt kysse nu. Nå. Hvis I er lidt generet, så skal I, må I godt gøre sådan her. Hvis man, den man kysser, som sidder ved siden af, hvis nu man skal kysse den, og han lugter, eller hun lugter lidt grimt, så gør man bare sådan her. Så kan man godt kysse. Okay? Er I klar til at kysse? 1, 2, 3. Ej, I smider mig. Ved I hvad? Så sagde Sylvie også til mig i dag. Hey, Stine, vil du have et kys? Så sagde jeg. Ej, tak. Jeg vil faktisk meget hellere høre en af dine sange. Så sagde Sylvie sådan her. Ja, så? Jamen, så hør dig her.
talt om kæmper, og I har lært, hvordan man kysser. Og nu tænkte jeg, kunne I også godt tænke jer at lære, hvordan man tryller? Ja! Yeah. Okay, det er fordi... Ja, hvor fantastisk. Så skal du komme herover og sætte dig foran, så tryller vi sammen, fordi lige om lidt, så kender I godt de 7 små dværge? Ja. Yeah. Ja, altså uden i en skov, der bor der ikke 7 dværge, der bor der 3 dværge. Og den ene har en sølvhue, og den anden har en guldhue, og den tredje glimter som et stjerneskud. Og derinde i højen, hvor de smeder, der har de lavet alle guld- og sølvsmykker til alle sølv- og guldforretningerne her i Danmark. Så hvis I nu ser jeres mormor eller jeres mor gå med sådan en fin guldkæde, så er den lavet ude hos dværgene i min skov. Og det, som jeg tænkte, vi skulle prøve sammen i dag, det var at lave et rytmisk tryllesmykke sammen. Vil I være med på det? Okay, fordi så skal vi spille den her sang. Er I klar? Så får I tryllevisen, der lød sådan her. Se hvad vi kan, se og lov hvad vi kan, vi er under verdens tryllemænd. Se hænderne, se og lov hvad vi kan, vi kan sigte guldet safte vand. Så gør vi sådan her sammen. Pusser og polerer og gør i stand. Og se hvad vi kan, se og lov hvad vi kan. Vi puster liv ud af blød og sand. Så gør vi sådan her. Vi hamrer og banker nat og dag. At spille et stykke er ingen sag. Se hvad vi kan, se og lov hvad vi kan. Vi går moderne tidens tøm. Se hvad vi kan, se og hov hvad vi kan. Vi fisker og viner fra en spænd. Så er det jeres tur. De hamrer og banker mand og dag. Okay, nu skal vi lave tryllespænd. Så vi skal have hænderne herop, sådan her. Helt herop. Er I klar? Giv sådan her. 1, 2, 3, 4. Hører skoven synge.
sætte jer ned, fordi så bukker vi. Og således så vores udsendelse ud i dag. Du kan se den flere gange i løbet af ugen, tjek vores sendetider om lidt, og ellers læs mere om Multimedieklubben på vores hjemmeside tv-m.dk eller find os på YouTube under Multimedieklubbens TV eller på Facebook under Multimedieklubben. Tak for i dag og på gensyn onsdag aften kl. 22 til mere nyt, hvor vi denne gang bringer anden del af kulturprisen fra Nykøbing Teater.